Jeg sidder nu og forbereder, at Jonas Larsen skal i vandet her, hvad er det, 10-41, og han skal svømme 50 ryg. Og det, der er processen, det er, at jeg optager hans løb på video med højhastighedskamera, og så får han en rapport, når han kommer op af, op af vandet. Det setup, vi kører her med parasvømmerne, det er en tro kopi af det, vi kører med ikke-parasvømmerne. Fordelen med det er, at vi prøver at lave en database over parasvømmernes løb, så de bliver vant til at kigge på datasæt og kigge på video. Og på den måde kan de få en fornemmelse af, hvilke elementer de skal være opmærksom på fremadrettet. Nu er Jonas svømmet, og han er på vej op af vandet nu, og jeg har optaget hans løb og sørger for, at der ligger en rapport klar til ham, når han kommer op, enten efter sit afsvøm eller direkte efter. Når han kommer op her, så viser jeg videoen, og så gennemgår vi rapporten kort. Jeg i tale sætter de opmærksomhedspunkter, som jeg identificerer i forhold til det data, vi har på ham i forvejen. Og så tager jeg en kort dialog med ham, og så går han videre til sin træner og kan sige, evaluerer sit løb baseret på den information, han har fået fra videoen, og den information, han har fået fra data. Først ser vi lige dit løb en gang, og så får du dataen af efterfølgende. Men egentlig det, der er positivt, er, selvom altså, hvis frekvensen... Ja, præcis. Hastigheden, eller man siger, DPS'en er relativt stabil. Og det vil sige, hvis vi kunne lige holde frekvensen, så tror jeg også, det vil give sig det samme i hastigheden på det sidste. Så længe jeg kan holde den på 74, så ikke den kommer ned på under, der hedder 68, og ja. Sidst, så er det bare en tur. Nu er Jonas været heroppe og får sin feedback, og det er jo altid svært, eller kan være en svær balance at give feedback, når atleten enten er rigtig begejstret eller lidt skuffet over sin egen præstation. Og det vi diskuterede, det var noget teknisk omkring starten, og så hans frekvens, som egentlig holdt meget godt hans frekvens, men der var noget back-end speed, som man ikke var helt tilfreds med. Og det er jo de opmærksomhedspunkter, han tager med videre til sin træner.